Niels og Henrik, hos Solrød Stillaser, der har I lige haft kursus i højderedning. Ja, det er korrekt. Ja. Her til morgen har vi haft undervisning og fokus på højderedning her hele morgen her, hvor vi har kørt noget undervisning i noget nyt udstyr, som vi har taget i brug her. Vi har købt sådan nogle, ja, det er egentlig en taske med noget, en sele og noget line på, som man kan tage med op, hvis ens marker, han hænger i sin sele op i stilladset op, så skal bundemanden ligesom kunne komme op og fire sig ned og redde ham. Så det har vi investeret i sådan et koncept, kan man sige, som vi har købt ind til alle bilerne, så hver bil har et redningsudstyr med ud, kan man sige. Og det er vi så blevet undervist i af vores leverandør her til morgen her, så de har fået lov til at prøve det og være op og hænge og skære hinanden ned og hvad man nu gør, når man hænger derop. Så jo, der er fokus på. Er det noget, I sådan har tænkt jer at gøre sådan hvert år, at folk lige kommer ind og får sådan en lille opfrisker? Ja, det er en god idé, kan vi se. Kan man sige, der er nogle små detaljer, man skal have fokus på, når man gør det deroppe, og dem har vi gennemgået, og det er også godt at en gang om året lige at prøve det, for det er jo ikke noget, man sådan rigtig kommer ud for. Vi har ikke, heldigvis ikke prøvet det endnu, men derfor er det jo godt at kunne lidt ligesom første hjælp. Når man situationen er der, er det vigtigt, at man kan huske de der få regler, der er for at bruge udstyret. Andreas, I har været nede hos Solrød Stillaser og undervist i højderedning. Kan du fortælle lidt om, hvad du har lagt fokus på? Vi lægger meget fokus på sikkerheden og hvordan man bruger udstyret korrekt. Så det for os er det vigtigt, at når man hænger der, så er der minimum af stress i den stressede situation, vi nu engang er i. Så det vi går meget op i, det er, hvordan man spænder kabinen her og tager seletøjet på. For det seletøj, som hører med i sættet, det er normalvis ikke det, at de går rundt med til hverdagen. Så der er nogle ekstra spændepunkter, man skal have styr på. Og så har vi sættet her, som heller ikke er helt ligegyldigt, hvordan at man fastgør sig med det i. Har I nogle anbefalinger til, hvor tit man burde tage sådan en kursus inden for højderedning? Vi vil sige, at en gang årligt vil ikke være dumt, og når der kommer nye medarbejdere, så hvis de ikke har mulighed for at se det, så er der mange gange nemmere at lære ved lige at komme ud og prøve af det i hænderne og prøve at få lov at glide ned, fordi det er svært at se, hvor meget tryk der skal til.